Nå, Søren, fortæl mig, hvad der sker. Det er gensynens glæde, det her. Vi er landet på det mest øde sted i ødemarken, og vi er landet på Kap Mæsel, lige i kløften mellem Forspladsfjord og Alpefjord. Og sidst vi var her, det er 2 år siden, og lad os lige gå ind og kigge den lille hytte. Der er ikke så højt til loftet, hva'? Nej, det er, den er bygget af pygmæer, tror jeg. Velkommen indenfor i den her gamle fangsthytte, bygget i 1920. Her kunne bo en fangsmand, og så er der en kendt slædepatrulje, der har gemt et depot her i 2005. Og sidst, den har været besøgt, var af os på en kajakekspedition den 20.8.2011. Og i dag skriver vi den 8.8.2013, så man kan sige, at det ikke er et sted, der bliver besøgt sådan super, super meget.